Hej og velkommen til Periskop. Vi befinder os i dag i Randers. Og i Randers, der har man håndværksmuseum. Og i den forbindelse, så har vi en aftale med Inger, som har lovet os at vise os rundt i museums 23 komplette håndværksfag. Og nogle af dem, de findes ikke længere. Lad os gå ind og se på det. Men altså, det er jo virkelig en tidsrejse, vi kan gå ind i. Ja. Det er guldsmedens værksted. Der er ikke så meget at vise her, fordi det er egentlig mest håndværktøj. Og ja, så sidder man der og arbejder. Men en af de sjove ting, som jeg kan vise, det er det her skind, som han har hægtet på hans forklæde. Og nu kan jeg godt se, at der er ikke så meget mange metaller, der ligger her. Men det var jo en kendt sag, at hvis man brækkede et guldsmedehus ned, så skulle man have fingrene i gulvbrædderne, for der var så meget guldstøv i dem. Og så alle hans stumper, for ikke de skulle blive væk mellem sprækkerne i gulvet, ja, ja, så blev de samlet op af sådan et skind. Ja. Men ellers så er det jo faktisk håndværktøj, det meste af det. I dag der bliver meget jo produceret på fabrikker. Simpelthen støbt. Ja, støbte ting. Og der har man måske brugt form? Ja, det har man. Det har man. Og så pudset det til? Ja, så har man støbte sine ting. En del af faget i ældre tid har jo også været at lave korpusarbejde, altså kander og sådan noget, pokaler, som var udhamret, som sølvsmeden sad og udhamret. Det gør man heller ikke mere. Det har også været en tidsommelig affære, tænker jeg. Vi er heldige, vi har tre aktive guldsmede her på stedet, som er vældig dygtige og som også laver ting med børnene. Ikke i guld og sådan, det har museet ikke lige råd til, men så i andre materialer, hvor det er lidt simplere ting. Og det plejer at være populært. Vi skal jo både have noget til piger og drenge. Og mens pigerne gerne vil lære noget med håret ved dameforsøgeren og måske lave smykker, så vil drengene gerne ned og smide og op til tømmeren og lave noget andet. Men jeg vil da sige, at pigerne plejer nu at være med i det meste. Det er måske værre med drengene. De kan godt være lidt kræsne i hvad de laver. Hvis de tror, det er et pigeting, så står de af. Mens pigerne, de kaster sig bare over det hele. De er sådan lidt mere åbne over for alt. De tænker bare, drengeting, det er der ikke noget, der hedder mere. Nej. Vi kan jo også. Og det er egentlig lidt synd for drengene, men de kommer nok. Det kommer tror du, nok. Det er også en udvikling, der at det er gået i den retning, at det er sådan i dag? Jeg tror egentlig, vi er på vej ud af det. Altså det der skel mellem piger og drenge. Især når det er børn, at det bliver mere og mere udvisket. Og fordi de har jo stor fornøjelse af de samme ting. Og jeg tror egentlig, at det er en social tillært ting. Jeg tror ikke, det er en naturlig ting. Og vi kan jo se på evnerne på børnene, at det har slet ikke noget med piger og drenge at gøre. Der er bestemt mange piger, der har lige så godt håndelag som flertallet af drenge. Og der er også rigtig mange drenge, som aldrig vil kunne blive håndværker. Fordi det har de ikke hænder til. Og det er også nogle af pigerne der, og det har ikke noget med kønnet at gøre. Det er nogle motoriske evner i stedet for. Så man kan ikke sige, at den ene eller den anden er nødvendigvis. Nej, det har man altid sagt før her, men det tror jeg simpelthen ikke på. Det er noget tillært. Og måske fordi drengene ikke har lavet de ting, pigerne har lavet, mens pigerne nok har fået lov til at lave det hele. Men så er det klart, at så kan de det hele. Ja, jeg tænker sådan umiddelbart, når vi taler om det, så tænker jeg, at den umiddelbare forskel kunne måske være på fysikken, men det kan man det måske... Det bliver den jo altså, senere. Når de kommer i puberteten, hvis det er noget, der er meget tungt og fysisk krævende, så er det klart, så kommer der en forskel, men så længe de er børn, så står de lige der. Så personligt har jeg nok lidt møderne mistænkt for at være lidt årsag til det her. Til at der er den her umiddel. Ja, det er jo også dem, der vil have, at det skal være lyserødt og lyseblåt og sådan noget. Hvis barnet selv kunne vælge, så var der knald på farverne. Ja, du er jo, hvor lang tid har du selv arbejdet her på museet? Jeg har arbejdet her siden august 98.
Så det er vi jo været lang tid siden. Så du har set mange skolebørn? Ja, det var ikke så mange år, før jeg går på pension, men jeg er rigtig, jeg har set mange skolebørn gennem tiden, og jeg har også set, at der er sket en udvikling til det dårligere desværre i børnenes evner til at håndtere håndværktøj, til at bruge en saks for eksempel, evne til at binde knuder og sløjfer. Altså, det er jo helt utroligt, at man kan gå i 3. eller 4. klasse og ikke magte det. Og det er, jeg tror, det er simpelthen, fordi de får ikke lov til at prøve det derhjemme. Og velcro-båndene på skoene er også årsag til, at de ikke får lært at binde deres sko, og dermed lave knuder og sløjfer. Så der er sådan mange skyldige i det spil her, men jo, det er det. Og vi må jo sige til, og sidder en lille dreng der og kæmper med saksen, og så må jeg sige til ham, jamen det er jo ligesom med fodbold, jo mere du træner, jo dygtigere bliver du. Og det bliver man også med hænderne og med håndværktøj. Så man skal øve sig. Simpelthen, så skal det nok komme. Og man kan sige, jo mere af de her små håndværk, altså man har i hænderne, jo nemmere bliver håndværket vel som helhed? Ja, så er det ikke så fremmed for dem, hvis man har fået lov til, ligesom i gamle dage, da jeg var barn, at man fik lov til at gå i bedstefarens værksted og finde noget at slå søm i og save og alt muligt. Men der er jo rigtig mange børn, det har de ikke derhjemme, og der er heller ingen steder hjemme, de må det. Hvor må man slå søm i dag i et hjem? Så kan man det jo ikke. Og der kan vi se, at der er en tydelig forskel på de børn, der kommer fra hjem, hvor en af forældrene er håndværker, eller en af forældrene er meget kreativ. Det ser vi jo også, og så har de jo prøvet at lave en hel masse med det. Så jeg synes, der bliver et skel mellem nogen, der kan noget med hænderne, og nogen, der ikke kan. Men det behøver ikke at være der, for de skal bare øve sig. Så kan de fleste. Ja. Det var en interessant Jeg synes, vi skal gå en etage op. Ja. Man kan jo nemt bruge en god portion tid her, ja. Også hvis man vil have det hele med. Der, ja, og det gør, det gør vores gæster typisk også. Ja. Hvor lang tid har I åbent? Vi har åbent normalt 4 timer en åbningsdag. Ja. Vi har åbent tirsdag, torsdag og lørdag fra 12 til 16. Og det er jo selvfølgelig af hensyn til de frivillige. Når man er gået på pension, så kan man jo ikke forvente, at folk de kommer på arbejde hele dagen, hver dag i ugen. Nej, sådan går det ikke. Men jeg er der jo derudover og tager skoler ind og samtidig også hold til omvisning og sådan noget uden for åbningstid. Så der er håb. Og så ved særlige lejligheder kan vi godt finde på at udvide åbningstiden, og så må jeg sætte nogle flere frivillige på. Nå, men nu skal du se noget herhenne, som er lidt sjovt, fordi nu skal vi snakke lidt om håndværk og organiseringen i ældre tid. Og det er noget, der har rod tilbage i middelalderen, hvor man begynder at få noget, der hedder gilder og lav. Og det er 2 gamle ord for foreninger. Og håndværkerne, de sluttede sig sammen i lav.
Og det var hver by for sig og hver fag for sig, og det var mestrene. Så det vil sige, at smedemestrene i Randers gik i smedelaget i Randers. Man var ikke sammen med dem fra Aarhus, eller Viborg, eller Aalborg. Og man var heller ikke sammen med skomagerne, for de havde deres eget lav. Så på den måde fungerede det. Og de havde nogle forskellige regler. Og den ældste gildeskrå, kalder man det, det er sådan foreningsvedtægter, sagt med moderne ord, som vi har bevaret fra Randers, er fra 1484. Så det er en gammel en, hvor smidene var. Og der kan man se nogle af betingelserne for at komme ind. Hvis man skal være mester, så skal man jo aflægge en mesterprøve til lavet. De bestemte også, hvor mange mestre der var plads til. Der var ikke fri næring, så man kunne ikke bare nedsætte sig, man skulle søge om det. Og det betyder jo meget for konkurrencen, om der er mange skomager eller smide, eller hvad det nu er, eller ej. Og så vil de sikre, at kvaliteten var i orden. Så bestemte de også, hvilke lønninger de ville give deres svende. Det er lidt ligesom i dag, kan man sige. Der er sådan pænt meget lighed der. Og den sidste ting, de bestemte, det var, hvad priser de ville tage for deres varer. Og det kalder man karteldannelse, og det er forbudt i dag, men det er god gammel middelalderskik, faktisk. Så kan vi se på de vedtægter, at der også er en hel del reguleringer af deres sociale adfærd, som man siger i museumsverdenen. Det betyder, hvordan skal vi opføre os, når vi er sammen. Og der er nogle rigtig sjove paragrafer, og nu skal du høre en af dem, eller et par af dem. Den ene det er, at den, der kalder en andens kone noget meget grimt, skal bøde en halv tønde øl. Hold da op, det var betalingen, det var simpelthen i øl? Ja, som regel. Ja. Kalder en andens kone noget meget grimt, der må have været noget. Nå, ja. Den, der kaster op på gulvet, eller den, der slår et vindue i tu. Der er en hel række ting, man kan komme til at jogge i spinaten med, og der er bøderne næsten altid noget med øl. Det kan også godt være, at man skal hen i kirken og tænde et vokslys. Okay, de var jo katolikker i middelalderen, ja. Så det brugte man jo. Har det så været den mere alvorlige? Ja, men det skal de også ved nogle højtider og begravelser, og der er mange bestemmelser. Og det kan også godt være, der er lidt penge, men som regel ikke. Det eneste, de slet ikke kan acceptere, det er, hvis folk kommer op og slås, og det er noget med knytnæver og knive og sådan noget, så bliver de smidt ud. Altså, det er helt uacceptabelt. Men ellers, så er det oftest noget med øl. Og så står der jo også, at de skal mødes en gang om måneden, og der drikker de jo så det der øl. Og så begynder jeg jo så lige at forstå lidt, fordi jeg ved ikke, om du har tænkt over, hvor meget øl der er i en tynde, men det er altså lidt over 130 liter, som de der forholdsvis få mennesker. Konen var jo også med, hun var også medlem i lavet, så de har da fået en ordentlig pind i øret, det tror jeg. Og så forstår vi reglerne. Ja, ja. Men det har været nedskrevne regler, der simpelthen har nedskrevne. Det har de sikkert alle sammen haft, men de er som regel sjældent bevaret. Men i Randers, der har vi så den her fra 1484. Og det er jo lidt sjovt. Ja, det er det. Ja. Fordi i dag, der har vi jo mange uskrevne regler, ja. Kan man sige. Ja. Der er det lidt modsat. Det har de sikkert også haft. Men nu ved vi noget om adfærden i hvert fald fra det. Bordet her, det er fra naverne. Og naver, det er jo håndværkere, der går på valsen. Og det skal sige, at man drager ud hjemmefra og skal man arbejde i sit fag. I ældre tid, der skulle man have været væk i over 3 år, for at kunne nedsætte sig som mester bagefter. I dag, der tror jeg kun, de er væk et år. Men man arbejder sig simpelthen frem. Og er der ikke arbejde, jamen, så tager man måske på herberg og tager en overnatning, og så går man videre. Jeg tror, at de fleste mennesker har et billede inde i hovedet af de tyske naver, altså farernes venne, kan man sige. Og det er altså ikke landstryger, vi snakker om, det er håndværkere. De har nemlig sådan en særlig dragt og en særlig bred hat, som de har på, når de nogle særlige bukser og vest og sådan noget, som de har på, når de drager ud. Og det er det. Man kan sige, at der er der unge mennesker, der tager arbejde et år i Australien eller Sydamerika eller et eller andet. Men det svarer egentlig til det, de gjorde dengang, hvor de unge mennesker så tog ud, inden de etablerede sig med familie og med forretning. Er det sådan for at få lidt lære noget nyt, ja. Og se verden. Selvom vi selv synes, det så er, at Danmark jo ikke er verdens centrum, tror vi godt nok, men det er vi ikke, og der er andre, der har opfundet smarte ting og også gode måder at gøre ting på.
Så de er kommet hjem med en masse viden og en masse input, og ikke mindst en personlig udvikling, som selvfølgelig har kommet dem til gode resten af livet. Så har man nogle foreninger herhjemme, hvor de har mødtes, og det bord her har faktisk stået i håndværkerforeningen, der havde Nab og Hule, det kaldes deres klublokale. Og der er mange af mestrene, som firmaer, vi kender i dag, som har så ridset deres navn ind her, og mønterne er tilfældige souvenirmønter. Det er ikke fordi, de er noget specielt. De kommer alle mulige steder fra. Så det vil sige, at det var simpelthen virksomhedsnavn? Det var mester. Mester? Okay. Mesternavnene. Ja. Som jo så, altså nu kan jeg se, der er noget her, der hedder Bremer Jensen, som er en guldsmed i Randers. Okay. Vi kan også finde tømmermester Jens Vellev, og der er også et firma i dag, der hedder Vellev Ottesen, som, altså der er sådan flere af dem, som lidt stadigvæk eksisterer, som ja, måske arvede firmaer. Og det har så været det runde bord, hvor der har de siddet, og de har også nogle særlige regler, de her naver, for hvordan de skal opføre sig. Så det er noget med at snå knogen i bordet og drikke nogle øl og fortælle hinanden mere eller mindre sandværdige historier fra den gang, man var ude. Men det lyder til, at de har været lidt mere sociale og altså arbejdet lidt mere sammen måske omkring nogle ting dengang. Altså hvis du tænker på de farnes venne som sådan, så har de jo nok været ude på egen hånd. Men de har jo så haft en forening, når de kom hjem. Men i hele taget er håndværkere meget sociale. Altså, de har haft mange ting sammen i deres lav, og senere jo i deres fagforeninger. Især inden fjernsynet kommer, så er man mere aktiv sammen. Det vi ser her bagved, de her trækasser, det hedder lavs lader, og de er til opbevaring af dokumenter og penge. Og hvis du kommer hen og filmer lidt, så kan du se, der er en sprække heri, og det er simpelthen til mønter. Så har man måske samlet ind til begravelse og til socialhjælp og så videre. Ja. Og vi kan også se, at der er to nøgler i. Ja, der er flere nøgler. Og det er en tyverisikring. Det er simpelthen, fordi så skal formanden, som jo hed Ollermand dengang, ham og kassereren, de har en nøgle hver, og de skal så begge to være til stede for at låse op. Så ingen kunne komme og sige til dig, Inger, har du været i kassen? Ja, altså, så der ikke er nogen, der kan blive mistænkt for det. Der er også nogen, der har flere nøgler. Her har der været tre, der er kun to bevaret. Men den her henne, den tager prisen. Det er snedkermestrene fra 1838. Der er fire nøgler i, så de har slet ikke haft tillid til hinanden. Jeg gad godt vide, om der har været en episode der, men vi ved det desværre ikke. Jeg skulle nemlig til at spørge, om der havde været et udbredt tyveri i kassen inden for visse håndværk, siden at der er nogen, der har en og to og tre og fire. Ja, men de fleste har mere end en. Ja. Det kan godt være, at nøglen ikke er bevaret, men de har da haft den. Den eneste, der har en i, det er en moderne kasse, for det er håndværker lavet på her i huset. Ja. Og den har de selv lavet, og det er alle fag sammen. Jeg tror ikke, der er noget i den, men, de har også sociale sammenkomster. De er så alle dem, der er på vagtplanen herinde, fordi de holder også sammen, og de hygger sig meget sammen. Det er jo vigtigt, når man er frivillig, at man har det sjovt, når man er her. Så ud over den faglige stolthed, for den har de, og så at fortælle over for publikum, så vil de også gerne have noget sammen. Ja. Endnu sagde du sådan, altså de frivillige her i huset, har de alle sammen en baggrund inden for de respektive håndværker? Næsten. Der er nogle ganske få stykker, der ikke har, men ellers ja, det har de. Og det går vi meget bevidst efter, når vi skal have frivillige. For der er jo samtidig nogen, der spørger, om de kan blive frivillige her, men hvis det så er en kontorassistent, så bliver jeg jo nødt til at sige nej. Jeg har brug for en smed, der kan håndsmede, for eksempel. Eller en maler. Det er faktisk lige noget af det, vi mangler lige pt. Så der er sådan lige nogle forskellige fag. Nogle vil det være let at få nye til, og andre vil det være svært. Og nogle fag vil formentlig glide ud. Og der har museet så en opgave med at finde ud af, hvad vi så vil. Om vi vil pille faget ud eller hvad. For at sætte et andet værksted op, så skal der jo ske en indsamling. Og det er ikke noget, man sådan lige har påtænkt. Så det kan godt være, at vi laver noget om til decideret udstilling uden aktiviteter. Men det får vi se.
vi har i hvert fald planer om at lave lidt om her i de kommende år, fordi det trænger til at blive vedligeholdt og moderniseret lidt. Men det er stadigvæk utrolig hyggeligt, og det vil det blive ved med at være. Altså den ånd, der er her, den skal selvfølgelig bevares i det gamle hus. Hvad kunne det være for nogle fag, som bliver sværere og sværere at... Jamen, det kunne være kovsmeden. Det kunne også være bøssemageren, som jeg ikke har nogen til. Vi har faktisk heller ikke nogen stukatør, som også er et, som vi skal ned og se til lige om lidt, som er et gammelt fag, men hvor der næsten ikke er nogen mere, fordi man ikke sætter stuk op mere. Og de få, der gør, de kan købe det i byggemarkedet. Ja. Men jeg synes, jeg skal vise jer, hvad der er på den her etage. Det vil vi meget gerne. Hvis vi går den her vej rundt, så har vi her trykkeriet, og der er lidt forskellige maskiner, og der er også, her er der en, som vi førhen har brugt til børnene, hvor de selv kunne trykke en lille ting og få med hjem. Det hedder en fluesmæk, og så hiver man i håndtaget, nu skal vi ikke det nu. Sættemaskiner, og der er bogstaver til håndsætning, gamle aviser. Sådan en by som Randers har jo haft flere aviser. Vi har lige akkurat en i dag. Så de trykte medier er lidt på retur. Men vi har flere her, trykker og sætter. Kan vi prøve at gå indenfor? Ja. Ja, skal I passe på ikke at falde? Jamen, jeg har også en lille gave til jer her. Nå. Ja, vi har jo sådan nogle ting, de trykker, dem kender de mange steder fra. Den vil være god til arbejde. Ja, den er god til arbejde. Og så har du en her, den skal du have op på dit eget kontor. Aha, ja. Ja. Den... Den får i hvert fald også sin egen plads. Ja. Der skal jo være lidt. De skal lave lidt. Jamen, nogle sjove souvenirs. Nå. Ja, så fik vi besøgt Randers. Vi fik besøgt Håndværksmuseumet. Og vi fik mødt Inger, som var så sød og venlig at vise os rundt og fortælle en masse lærerig information og en masse, som jeg ikke vidste. Måske du heller ikke gjorde. Og med det, så vil jeg sige tak for denne gang, og det kan være, vi ses igen på et andet godt tidspunkt. Tak. Philip, han skal ikke engang køre med cykelhjelm. Selvfølgelig skal han det, skat. Alle kører med hjelm, ikke? Vi ses. Har du ikke glemt noget? Hvad? Din nye splatterpistol. Nå ja. De andre boys skal da også se den. Du er så awesome, far. Ej, du er awesome. Den vil jeg gå ud til alle de populære forældre derude. I kan nederen på ældre, nederen på. 1-0 til Philips far. For han giver jer lov til det hele. Han er en superstar. Ja, Philip må gøre, hvad han vil. Philip skal ikke gøre rent. Og han må godt pjek for skole. Han går i seng virkelig sent. Og det er helt okay at tage sol. Philip må gå i shorts. Lige meget om det er koldt. Han var desværre en bajer, da han blev 12. Hans aften smadrer dessert, mens han spiller konsol. Philip Star spiller ikke på vores hold. Bare kald mig nar. Men
den cykel, hjem skal på. Jeg er Philips far. Det rager mig, hvad Philip må. Og vi ved godt, vi nederen. Men nederen er sgu flere end Philips far. Philips far, når han sender snap med i team. Han er en superstar, når han henter Philip i bilen. Philip har Yeezy boots og altid den nyeste telefon. Philips far også Yeezy boots. Alle synes han er kanon. Bare kom og nar, men den cykel hjem skal på. Jeg er ikke Philips far. Philip, hvad laver du ved vores podcast? Pas nu på for helvede! Er der noget, du vil sige her? Undskyld. Undskyld, ja. Ja. Jamen, kom godt videre. Hvor fanden er godt ramt. Okay, man er softer. Hvad? Kæmpe softer.